tid undrede os over drenges shoppevaner. Hvordan foregår denne egentlige proces? Shopper de i flok, eller shopper de alene? Hedder det overhovedet shopping på drengesprog? Hvordan er det egentlig muligt for disse mærkværdige individer at passere et slående tilbud på 50% og uden så meget som er værdigt i det et blik? Disse spørgsmål har ofte rumsteret i vores tankeværk. Så drenge, kan I nu svare os på disse endeløse spørgsmål? I jagten på svar er vi gået så vidt, at vi har iagttaget, ja nærmest stalket et af disse individer. Vi kalder ham Paul. Dette forsøg gav os dog nogle svar, men det gav også en lang række nye spørgsmål. Da vi senere fandt ud af, at Paul shoppede med sin mor. Denne iagttagelse fandt sted den 11. august 2009 i Roskilde, nærmere betegnet Rokstorv. Annette, Aka, Emilie vil nu fremvise denne hændelse. Go! Som et sulten rovdyr nærmer Paul sig sit bytte. I dette tilfælde en hvid Nike-sko. Men da Paul ikke vil skræmme byttet væk, trækker han sig tilbage efter at have udvalgt sig offeret. Paul cirkulerer nu for at falde ind i omgivelserne og for at finde den helt rette fremgangsmåde for dette angreb. Pludselig, uden den mindste varsel, springer han grådigt over sit uvidende offer. Lige så straks, som Paul skal til at sætte tænderne af i byttet, kommer Pauls mor, Else, også kendt for Halfdan Rasmussens børnerim Else elsker pølser, og så må legen slutte. Paul må ligge fra sig, blottet for andre angreb, og gå tomhændet hjem.